Der var engang en bondemand, der boede sammen med sin søn på landet. En dag så kom der brev fra slottet, at prinsessen ville giftes. Men for at man kunne blive gift med prinsessen, skulle man gennem 3 prøver. Og det ville bondemandens søn prøve. Far, må jeg låne geden? Ja. Så vil jeg nemlig tage op til prinsessen og se, om hun vil giftes. Okay. Og på slottet, der går prinsessen rundt. Og hun er bare helt vildt glad, fordi at hun er bare helt vildt spændt på for at se, hvem det er, der skal giftes med hende. Ja, hun synger garanteret en lille sang. Og nu kommer fine flyvende. På vej op til slottet, der skal bondemandens søn igennem en skov. Og der i skoven, der møder han en ulv. Bam! Juhu, den første prøve er overstået, og ulven er besejret. Bondemandens søn havde klaret den første opgave og begav sig videre mod slottet. Da han havde gået lidt, mødte han en kæmpe drage. Dragen sagde: Giv mig geden, eller jeg spyrer ild. Nej, sagde bondemandens søn. det må du altså ikke. Det er min bedste ven. Og uden ham klarer jeg den aldrig. Så spyrer jeg ild, så du brænder op, og derefter æder jeg din bedste ven. Er du meget sulten? spurgte bondemandens søn. Jeg har ikke sovet i et år, og jeg er hundesulten. Sagde dragen. Hvad nu, hvis jeg lover at komme tilbage med noget mad til dig? Men først skal jeg op og gifte mig med prinsessen. Nej, jeg vil have mad nu. Okay. Her er min madpakke. Men så skal du altså også lade mig gå. Dragen slugte den i en mundfuld. Den var så grådig, at den fik den galt i halsen. Bondemandens søn åndede lettet op og gik videre med sin ged. Nu er vi i sikkerhed, gamle ven. Bondemandens søn kom ud til vandet, hvor han møder en pirat, som stiller ham en gåde, og den skal han svare på, før han må gå videre. Hvis han svarer forkert, skal han gå planken ud. Hvad får man, hvis man kloner en sørøver? Puha, det er da godt nok svært. Tænke. Sagde bondemandens søn, mens han gik rundt i en cirkel. Kunne det være en piratkopi måske? Sagde piraten. Du tror nok, du er klog, men jeg lovede dig jo, at du måtte komme forbi, hvis du svarede rigtigt. Men hvis du kan svare rigtigt på endnu en gåde, vil jeg give dig det smukkeste guldkæde, som du kan tage med videre til prinsessen. Okay, Sagde bondemandens søn. så stik mig en gåde mere. Hvorfor døde kaptajn Klo? Spurgte piraten. Den er jo nem. Stik mig en gåde mere. Hvorfor døde kaptajn Klo? Spurgte piraten. Den er jo nem. Det er jo fordi, han pillede næse med den forkerte hånd. Igen svarede du rigtigt. Her er guldkæden. Forsvind så inden jeg kølhælder din ged. Bondemandens søn skyndte sig videre og nåede endelig frem til prinsessens slot. Oppe på slottet mødte han den smukke prinsesse og gav hende guldkæden og sagde: Vil du gifte dig med mig, min skat? Ja, selvfølgelig. Jublede prinsessen, og bryllupsceremonien blev straks sat i gang. Under ceremonien spurgte præsten: Er der nogen, som har noget imod, at bondemandens søn gifter sig med prinsessen? Yeah! råbte den gode fe, mens hun fløj ind ad vinduet. Det er ikke prinsessen, men den onde heks. Han er i gang med at gifte sig med. Videre og nåede endelig frem til prinsessens slot. Oppe på slottet mødte han den smukke prinsesse og gav hende guldkæden og sagde: Vil du gifte dig med mig, min skat? Ja, selvfølgelig. Jublede prinsessen, og bryllupsceremonien blev straks sat i gang. Under ceremonien spurgte præsten: Er der nogen, som har noget imod, at bondemandens søn gifter sig med prinsessen? Yeah! råbte den gode fe, mens hun fløj ind ad vinduet. Det er ikke prinsessen, men den onde heks. Han er i gang med at gifte sig med. Prinsessen er låst inde oppe i slottets højeste tårn.
Bondemandens søn trak sit sværd og stak den onde heks i hjertet. Derefter løb han op i tårnet og hentede prinsessen ned. De giftede sig og vendte straks hjem til bondegården for at passe grise, køer og geder. Og de levede lykkeligt til deres dages ende.